Her. Hej og velkommen til So ein Ding. I dag der smider vi Miele, Dyson og Nilfisk på porten og siger hej til Roomba. Lige siden vi kom ud af jordhulerne og ind i vores moderne hjem, ja, der har vi gået sådan her rundt, når der skulle støvsuges. Og statistikker viser en klar sammenhæng mellem skænderier i ægteskabet og støvsugning. Den er god nok. Anyways, det stopper i dag. Eller rettere, for mig, der stopper det faktisk for 2 år siden. Men der er ikke længere nogen grund til at gå og pukle rundt med Nilfisken. Robotstøvsugeren er klar. Det her, det er iRobot Roomba, og den her model hedder 581. Betjening er hysterisk nemt. Der sidder 8 knapper på toppen. Vi tager de 3 i midten først. Spot cleaning. Yes, boss. Ja. Det er den, man bruger, som man kan sige, hvis du har en eller anden koncentreret sted, hvor du gerne vil have den arbejder. Det er i virkeligheden alternativ til kost og fejebakke. Clean, ja, den sætter Roomba i gang. Og den her knap dock, det er mest, hvis man er for doven til selv at tage Roomba i bærehåndtaget og bære den over i docken, så kan du trykke på den knap, og så finder den selv hjem. Og så trisser den ellers rundt og støvsuger, når du ikke er hjemme. Når den er færdig, eller hvis batteriet er ved at være fladt, så kører den automatisk hjem til sin dock for at samle kræfter. Derudover så kan den her model også sættes til at køre på forudbestemte tidspunkter, og programmeringen er ikke som en VHS-maskine i 80'erne, den er hysterisk nem på Roomba. Trykker og holder schedule nede, vælger en dag. Her vælger hvad tid i timer og minutter. Aktionen starter 9:59. Dog så kan det altså godt betale sig at holde rigtig grundigt øje med Roomba de første par gange, den kører rundt i dit hjem. Sagen er, at hvis den eksempelvis får fat i en ledning til en bordlampe, så er det ikke sikkert, at Roomba giver op, før lampen gør det. Så man skal indstille sig på at indrette lidt, hvis man vil slippe for at støvsuge. Sådan er det. Error. 5. Right. Spin Roomba's side wheels to clean. Se, det er en af de mange fine detaljer ved Roomba. Hvis den får en ledning galt i hjulet, eller børsterne ikke kan køre rundt, fordi der er for meget snavs i, ja, så stopper den og fortæller selv, hvad der er galt. Hvis vi vender kalorius om her, så kan vi se, hvordan det er, den virker. Her, der sidder sidebørsten. Og det er den, der gør, at Roomba kommer helt ud langs væggene og meget, meget, meget langt ud i hjørnerne. Længere end jeg nogensinde ville komme med en normal støvsuger. Det er helt sikkert. Her, der sidder sådan et børstearrangement, og det er den, der tager, man kan sige, hår og knapper og clips og hvad man ellers har liggende på gulvet. Og her om bagerst, der er det der, at Roomba den suger det sidste snavs op. Noget af det allerfineste ved Roomba, det er, hvor gennemtænkt det hele det forekommer. Det er klart, når du kører med den, så med tiden, jamen, så de her børster, de bliver jo beskidte. Her åbner lige lågen, så kan du tage børsten af, og så kan du tage dit dertil lavede Roomba børsterensningstool, og på den måde fjerne det værste hårfilter og snulder og hvad der ellers måtte komme. En anden ting, tit så kan man sige, så forhjulet her, jamen der er også ting, der bygger op indunder. Her igen, det kan nemt skilles ad, at du bare lige tager det fra hinanden, fjerner alt snavset og popper det tilbage på plads. Og alt der er gult her på undersiden af Roomba, det er ting, som du sådan piller ved ret let.
Udover de her børstearrangementer, så er Roomba også udstyret med en række sensorer. Her foran, der sidder noget infrarød, der som regel opdager, hvis den er ved at køre ind i noget, så den ikke kører ind i mingvasen for fuld hammer, men lige bremser lidt. Når den så kører ind i noget, så mærker den det ved, at den sådan kofangeren her foran. Derudover så sidder der nogle sensorer her, og de gør, at Roomba ikke kører ud over trapper eller borer for den sags skyld, selvom man ikke skal have husdyr på bordet eller noget. Prøv at se. You keep him because the force has got a lot of power here. They make me feel like they make me feel like that. Don't stop till you get enough. Ja, så er den færdig med at støvsuge bordet. Error. 6. Move Roomba to a new location. Then press clean to restart. Will do. Roomba fås i en lang række modelvarianter, og så vidt jeg kan se, så er der ingen forskel på, man kan sige, selve rengøringsmekanismen. Det, der er forskellen, det er det udstyr, som der følger med. Det her, det er den Ninja-sorte topmodel, og der følger 3 af sådan nogle her med. De hedder Lighthouse, og de har 2 forskellige funktioner. Den ene er Lighthouse-funktionen. Man stiller den i en døråbning, og på den måde så ved Roomba, at her slutter et rum og begynder et nyt. Så gør den først rum A færdig, kører videre til rum B og så videre og så videre. Den anden funktion, den hedder Virtual Wall, og man skifter her på sådan en lille omskifter. Så kan man stille den op, og den laver så en usynlig stribe på gulvet, som Roomba ikke krydser. Det er ret praktisk, hvis ungerne har gang i et eller andet mega Lego-borgs-projekt over i hjørnet, og du vil ikke vil have Roomba-ficeret det. Der er ingen noget, når Roomba kører. Overhovedet. Og siden det her, det er topmodellen, så følger der også den her med. En mini-Roomba til bilen. Nej, desværre ikke. Det er en fjernbetjening. Og det går fuldstændig ud over min fatteevne, hvad man skal med en robot-selvkørende støvsuger. Og så hvis man skulle sidde og fumle med fjernbetjeningen. Men altså, ja, det vil jeg ikke spille penge på. Og hvor grundigt støvsuger Roomba så? Ja, i embeds medfør, så har jeg det her, det er den Roomba, som jeg har haft kørende derhjemme de sidste 2 år. Og jeg har samlet lidt sammen med det, den har lavet de sidste par uger. Og nu er jeg ikke støvsuger-pose-specialist. I kan se, at jeg har haft et uheld med en sækkestol. Det er en anden snak. Men for mig at se, helt lægmands vurdering af det her snavs, så vil jeg sige, at det minder uhyggeligt meget om indholdet fra en støvsugerpose. En ting, som besøgende og andre Roomba-uindvidede ofte spørger til, det er, kommer den nu også over det hele, og kommer den også helt ud i hjørnerne? Og svaret, nej, det gør den ikke. Men dealen er jo, at den kører langt oftere, end jeg selv nogensinde ville gide at støvsuge, og på den måde så holder den altså skidtet på et meget, meget lavt niveau. Den endelige dom over den her topmodel i 5'er-serien kommer til sidste programmet. Move Roomba to a new location. Then press clean to restart. iRobot Roomba hører til i min absolut favoritkategori af produkter, nemlig dem, der gør nøjagtigt, hvad der står uden på pakken, uden så meget slinger i valsen. Men Roomba stiller også nogle krav. En ting er, at den er decideret udbryderkongen, når det kommer til at få filtreret sig ud af ledninger. Men det er jo ikke sikkert, at det, der er i den anden ende af ledningen, det kan klare mosten. Og derudover, så skal man være opmærksom på, hvis den er sat til at køre på bestemte dage, så glemmer man det hurtigt. Og den tager det, der ligger på gulvet. Der er ingen noget. Men derudover, så er der altså ikke meget at komme efter. Det eneste, man kan savne, det er, hvis du har de der klassiske, sådan lidt høje dørtrin, så kan Roomba ikke selv køre over, og du må simpelthen selv løfte den fra rum til rum. Og derved så risikerer du at rive op i den der gamle støvsugerskade i lænden. Men derudover er der intet at komme efter. Roomba, vi lander på en 5'er. Roomba's Quest Centers. Merci de bien vouloir inspecter et nettoyer les capteurs du Roomba. Oui, oui. Bitte überprüfen und reinigen Sie die Klippensensoren des Roombas. Vielen Dank. Ja,
Den her, den har gået på universitetet. Den kan tale 3 sprog.